Okay. Don't make me ask you again, som jeg siger. Ikke lad mig spørge, sige noget til dig igen. Der var ikke nogen. Halløj, Gumle. Halløj. Må jeg komme ind? Bare lad være med at lukke ham ind. Han skal i girafskole nu, og du skal også i skole, William. Bussen er her nu, William. Oh my god. Godmorgen, William. Kom så ind. Stop nu af, William. Nu er det igen, altså. Det gider ikke også at mikro. Så kan du ikke snakke til William. Ja, faktisk, ja. Sådan med, bro. Sådan, godt sagt. Hold din kæft. Og nu så kom Pemix snart om min ven William. Og så fedt for mig, han er så fører. Fint. Du skal spise det. Jeg har lige lært dem til. Du skal lige spise det. Ej, det er pis. Jeg gider ikke. 12 af nu. Du er den, der laver mad i huset. Det er det, der bliver sagt nu. For helvede. Jeg er rolig, mor. Og så... Nej, du skal ikke sige roligt. Stuernas, nej. Godt. Fedt. Det er fint nok. Nå, så er der godt nok en, der er i gang med at lave madvarer. Ja, det er fordi du sagde skulle, og du fik dig til svang mig til. Svang mig til. Så fører. Ja, faktisk, ja. Nu, og du skal også i skole, William. Bussen er her nu, William. Oh my god. Godmorgen, William. Kom så ind. Stop nu af. Ind. Nu, William. Oh my god. Godmorgen, William. Kom så ind. Stop nu af, William. Nu er det igen, altså. Det gider ikke også at mikro. Så kan du ikke snakke til William. Ja, faktisk, ja. Sådan med, bro. Sådan, godt sagt. Du skal også i skole, William. Bussen er her nu, William. Oh my god. Godmorgen, William. Kom så ind. Stop nu af, William. Godt sige noget til dig igen. Der var ikke nogen. Halløj, Gumle. Halløj. Jamen, jeg er med. Du skal ikke ikke afbryde mig, når jeg er så rig, og når min af mine fattige søn, han sidder og spiller hele dagen. Ud og åbne den dør nu. Okay. Don't make me ask you again, som jeg siger. Ikke lad mig spørge, sige noget til dig igen. Der var ikke nogen. Halløj, Gumle. Halløj. Må jeg komme ind? Oh my god. Godmorgen, William. Kom så ind.